Hey, du tænker nok, hvordan får man store muskler så hurtigt som muligt? I den her video skal vi igennem step by step, alt I skal vide om det. Vi alle har et program og nogle mål, vi skal nå over de næste 2 måneder. Det kan I se her. Vi vil lige starte med at vise, hvordan vi så ud i starten af projektet. Søvn og kost er mega vigtigt inden for optimal træning. Når du sover, får kroppen tid til at reparere dine muskler efter træning. Under en dybe søvn frigiver kroppen væksthormoner, som hjælper med at opbygge muskler. Søvn hjælper også med at genopfylde musklernes energilager, glykon, så du har mere energi og kan yde bedre, når du træner. Kulhydrater giver dig energi til at træne. Efter træning er det vigtigt at spise masser af protein, så dine muskler kan blive repareret. Protein hjælper dine muskler med at vokse. Protein kan du få fra enten kød, fisk, æg eller andre plantebaserede alternativer. Det kan være, at du har overvejet, hvordan bliver muskel egentlig bygget, når du træner. Det er en meget kompliceret proces, som du bliver mere om på vores hjemmeside her, men ellers vil jeg prøve at forklare det. Når du træner, sker der noget i dine muskler, der hedder muskelhypertrofi. Muskelhypertrofi, simpelt sagt, er at muskler vokser. Det opstår på grund af belastning i dine muskler. Muskelhypertrofi aktiverer nogle receptorer i dine muskler, der sender signal til en bestemt signaleringsvej inden i dig ved navn. Simpelt sagt er den her signaleringsvej en kommunikationslinje i din krop, der hjælper celler med at overleve, vokse og dele sig. Når det her sker, opstår der noget, der hedder proteinsyntesis. Proteinsyntesis er den proces, hvor kroppen laver nye proteiner. I musklerne betyder det, at cellerne bygger nye muskelproteiner, hvilket er nødvendigt for at øge muskelmassen. De her nye proteiner er der reparerer musklen og bygger den større. Kreatin er det mest populære og undersøgte kosttilskud inden for vægttræning. Det hjælper primært ved at forbedre præstationen og øge muskelmasse og fremme restitutionen. Der er mange studier, der viser, at folk, der tager kreatin, opnår en hurtigere muskelvækst end dem, der ikke tager det. Kreatin trækker også vand ind i muskelcellerne, hvilket gør, at ens muskler ser større og fyldigere ud. Kreatin reducerer også muskelskader og inflammationen efter intens træning, hvilket hjælper med at komme så hurtigere og træne oftere. Hej, jeg hedder Manu, og i dag vil jeg fortælle om, hvordan man kan træne optimalt inden for fitness og få så meget ud af øvelserne som muligt. Så det du skal starte med er at finde ud af, hvad du gerne vil opnå med din styrketræning. Det hjælper dig med at lægge en plan og undgå tidsspilde. Hvis du er ny i fitness, så er det nok en god idé at starte med maskinerne. De er nemmere teknisk, og de giver en god base, før du går over til de frie vægte. Start med lav vægt og fokuser på god teknik. Det mindsker nemlig risikoen for skader og sådan noget. Vil du være stærkere, så træn de samme øvelser ofte. Teknik og gradvis progression er nøglen. Hold pause, der matcher dit mål. 1-2 minutter for sundheden. 3-5 minutter, hvis du gerne vil bygge muskel. Et godt program rammer alle store muskelgrupper, og du kan supplere med isolationsøvelser bagefter. Og husk, uden nok søvn og med for meget alkohol får du ikke de resultater, du gerne vil have. Hej, jeg hedder Oscar, og i dag så vil jeg snakke om proteinpulver og hvorfor det gavner ens træning. Proteinpulver hjælper med at understøtte muskelopbygning, restitution og generel sundhed ved at give kroppen en let og hurtig kilde til protein. Fordelene ved at tage proteinpulver er, at protein er byggestenene til ens muskler. Efter man har trænet, hjælper proteiner med at reparere muskelfibre og reducere ømhed, som at restituere hurtigere. Proteinpulver er også en god idé at tage, hvis man er svært ved at opnå en stabil mål af proteiner, hvilket er 1,6 til 2,2 gram per kilo kropsvægt. Og det her det er så vores kroppe efter projektet er slut. Det var alt, vi havde. Husk at gå på vores hjemmeside og tjekke mere ud, hvis I er interesserede. Tak for at I så med.